Hej Mads. Hej. Hvor er vi henne? Og, vi står jo her i Vægtsøs fine bus på HI-messen, hvor vi viser alle de rigtig fine ting, vi har fra Europa. Og kigger lidt blandt andet på smart devices, som er noget af det, der også bliver præsenteret her i, her i bussen. Hvad har I lagt mærke til, at folk har interesseret sig for? Jamen, det har jo blandt andet sådan noget som smart device, noget af det, der har været, rigtig interessant for mange, fordi det handler jo, det er jo det her med at bringe Industri 4.0, få lavet Connected Enterprise, få lavet nogle smarte maskiner, nogle smarte anlæg, og hele den tankegang, der ligger bag, altså hvad er det, der skal til nede på maskinniveau, på anlægsniveau, for at, at lave de her smarte maskiner. Og det er noget af det, som, som vi blandt andet fortæller om her på huset, hvordan vi får integreret de lidt mere simple systemer, vores sensorer og så videre, ind i vores systemer, og dermed får lavet nogle smarte maskiner. Og de fortæller vi om hver dag her kl. 11 på Messecenter Herning, og det er på stand 110. Så kom og besøg os, vi vil rigtig gerne fortælle om det. Mange tak.